og velkommen til den her video. Jeg er i sommerhus i den her uge, i vores eget sommerhus, vi købte sidste år. Det er mega hyggeligt, og jeg tænkte, at I kunne komme med på en lille dag, måske et par dage. Jeg ser lige, hvor meget der er, vi skal lave i dag. Vi har været her siden lørdag, og skal hjem igen på lørdag, for der er det udlejet igen til nye gæster. Jeg tænkte, at jeg vil prøve at lave nogle videoer herinde på YouTube, for at I ligesom kan lære mig bedre at kende, men også lidt mere omkring det her med, for eksempel, at jeg er gået selvstændig, lære lidt om det, være med i mit univers, se hvad jeg laver, men også ellers bare lære mig at kende, hyggelige vlogs og sådan lidt. Jeg vil nu sætte mig ned for at spise noget morgenmad. Jeg har fået et lille rundstykke her, og jeg tror, at jeg vil putte noget pålægchokolade på. Så vil jeg sætte mig ved computeren for at få arbejdet og redigeret nogle billeder. Det er jo sådan alt er nyt. Som sagt startede jeg for 6 måneder siden som selvstændig, og der er meget at lære. Nu er det Black Friday og julesalg lige om lidt, så der er masser af julepynt og sådan lidt, der skal ind på hjemmesiden, så det vil jeg sætte mig ned og få redigeret nu. Hvis I ikke har prøvet den her pålægchokolade, så vil jeg altså anbefale at prøve den. Det er sådan nogle tykke skiver, og man kan jo selvfølgelig vælge, om man er til mørk eller lys. Men det smager mega godt og giver også sådan lidt den der sult for, hvis man er lidt snackish. Noget af det, der har imponeret eller overrasket mig mest, tror jeg, ved at have en webshop, det er, hvor meget tid man bruger på at redigere billeder, videoer, tage nye, tage andre. Hvor meget lys spiller ind og sådan noget. Jeg kan også godt se, at det her er jo ikke det bedste lys, men det er lige, hvad vi kan arbejde med på en regnvejrsdag. Så det bruger man helt ekstremt meget tid på. Oprette produkter, sikre sig, at det spiller, sætte annoncer og filme content. Så det bruger man helt sikkert meget tid på. Og jeg tænker også, at jeg vil prøve at lave en video en dag, hvor jeg kan forklare lidt om det, og forklare bare generelt om det her med at være selvstændig. I skal jo selvfølgelig også nok med på nogle dage og sådan noget, fordi det er jo primært det, man laver, når man er selvstændig. Så har man meget tid at gå med det. Så går jeg lige all in på at redigere, indtil at min mand går med hjem for løbetur. Fordi så tror jeg, at vi vil ind og handle til de sidste par dage her. I dag tror jeg, at vi skal få handlet ind til måske lidt tapas. Vi har lidt rester og sådan lidt. Så det tænker jeg, at jeg vil tage jer med på. Nu når vi lige er hjernet med det her med mine produkter, så har jeg altså fået det her mega fine julepynt. Og det her er altså sådan et fint juletræ, som man kommer til at kunne shoppe, hvor der står Merry Christmas på. Så er der det her adventslys i stof, og jeg synes bare, det er sådan en meget sød idé, hvis nu man ikke lige er til med ild og sådan noget. Så kan man jo fint sætte den her i sin juledekoration. Og så er der altså prikmode. Det er de her virkelig søde stofsløjfer. De kommer i en butter yellow og i sådan en lyserød en. Og de har altså også broderet det her Merry Christmas på dem. Så det var bare lige sådan en kort indskydelse på, hvad det er, jeg sidder og redigerer billeder til. Der er selvfølgelig også en masse andre produkter, men jeg synes bare, de her er så fine og håber, at det bliver et hit. Men nu har jeg lige fået redigeret billederne, som sagt, og så vil jeg gøre mig klar nu, så vi kan komme ud og handle. Måske vi skal have en kop kaffe et sted, men det må vi lige se. Jeg kan se, at Sega, hun er fladet helt ud her bag ved mig. Så nu vil vi få gjort os klar og komme afsted. Nu er jeg lige hoppet ud på badeværelset, fordi at jeg vil få gjort mig klar til, at vi skal ud og handle og hygge lidt. Jeg går ikke sådan synderligt meget op i make-up. Har egentlig altid haft sådan en nogenlunde hud, men begyndte at døje lidt med i januar, tror jeg det var, hvor det også var samtidig med, at jeg sagde mit faste job op. Måske at jeg egentlig kan snakke lidt om det. Først vil jeg lige vaske mit ansigt, og så kan vi snakke om det. Jo. Før arbejdede jeg fast som speditør, altså sådan noget logistik og sådan noget. Jeg elskede egentlig mit job, men i december snakkede vi om 2024, ja, har det været, om at vi simpelthen synes, at vi manglede tid, og det hele sejlede, og vi manglede 1000 ting, der altid skulle klares, og det rodede, og alt sådan noget, der ikke er rart til, at man har lyst til at være i sit hjem, fordi det bare føles uoverskueligt. Så jeg gik ind og spurgte, om jeg måtte få deltid. Her dukker den her lille tanke om, at måske jeg kan starte den her virksomhed på deltid, og så se, hvad det bliver. Man ved jo ikke, når man starter noget, om det bliver en succes. Og det ved jeg heller ikke, om jeg vil sige nu, men jeg har da fået en god start, og det er jeg jo meget taknemmelig for. Men ja, så gik jeg ind og spurgte, om jeg måtte komme på deltid, og det kunne jeg ikke desværre. Jeg tror måske det er lidt mere med politik i virksomheden om hvad, men kan og ikke kan, men det kunne i hvert fald ikke lade sig gøre. Gik jeg ned og hjem, snakkede med min mand, hvad han tænkte om det hele. Og han var sådan, skal vi ikke satse, og så bare
håbe på, at det du har i tankerne nok skal blive godt. Igen, man ved jo heller ikke, hvordan noget bliver, før at man har prøvet det. Jeg lige fundet ud af, at jeg ikke er så god til at multitaske, mens jeg gør det her. Men så besluttede jeg mig for at gå ind om mandagen og sige, at så ville jeg sige op. Og så var min idé ligesom bare at gå all in på det her. Jeg stoppede 31. marts, og den 29. april, tror jeg, altså en lille måned efter, der lancerede jeg webshoppen og havde bestilt 50 af de der vægvifter hjem. Og tænkte, det skal nok holde i, jeg ved ikke hvor lang tid. Et halvt år, tænkte jeg. Så var jeg bare virkelig heldig, synes jeg jo selv. Man ved ikke, om man rammer et godt produkt, eller hvad man gør. Men jeg var heldig, går jeg og siger til mig selv, at de blev solgt på 14 dage, og har bare kørt lige siden. Så man kan jo være heldig. Men hele årsagen var simpelthen, at vi følte, at det hele sejlede. Der var ikke tid til noget, og vi havde bare brug for mere tid. Så det endte med at blive derfor, at jeg gik fuldtid på det. Men nu tænker jeg også nok om alt det her virksomhed. Der er jo også en person bag en virksomhed, og det er mig. Jeg tror ikke engang, jeg har sagt mit navn. Jeg hedder Silja, og jeg er 27. Hold da op, det skulle jeg tænke over. Jeg er 27, bliver 28 her om 20 dage, tror jeg det må være. Og vi har vores Golden Retriever Sega, som jo bare er så dejlig og sød, som Golden Retrievers nu er engang. Jeg elsker at lave mad. Ja, så har jeg en mand, Simon, bankmand. Så det er jo også en fordel, når man gerne vil sådan noget selvstændigt noget, at have en god opbakning der. Vi blev gift her i sommer. Mega fantastisk bryllupsrejse i Italien. Jeg kan sådan nogenlunde italiensk. Det valgte jeg at gå med i gymnasiet, fordi jeg kan bare ikke matematik. Jeg synes, det er det mest røvsyge i hele verden. Jeg elsker Italien. Er der hvert år, og som sagt også på vores bryllupsrejse i år var vi der. Så det er jo bare mega dejligt at have sådan et sted, man ser som sit andet hjem. Jeg er kommet der siden jeg var, det ved jeg ikke, 10 år gammel, tror jeg. Så det er bare et virkelig, virkelig dejligt sted. Jeg har en tvillingesøster. Vi er det, der hedder tveægget, så det vil sige, at vi ligner ikke hinanden. Det er jo selvfølgelig fantastisk at være tvilling, men det er også meget rart, at man ikke ligner hinanden. Jeg gik på gymnasiet. Tænkte, jeg skulle være sygeplejerske. Fik mig på andre tanker. Jeg værdsætter alle dem, der kan finde ud af det, men for mig gik det mere ud over mit helbred selv. Så det tænker jeg måske er lidt om mig. Og hvad er der egentlig mere at fortælle om mig? Det ved jeg ikke. Der er nok masser, og det kommer nok også løbende. Det er stadig meget nyt for mig at skal snakke sådan her ind til kamera og redigere videoer, men det lærer man jo, når man primært også har et content creation point. Hvad siger man? Et eller andet. Når man har en virksomhed, skal man i hvert fald også huske at være god til det, fordi det er jo sådan, man sælger det. Stadig meget nyt. Jeg tænker også, at det bliver bedre, jo mere at jeg øver det. Men nu skal jeg bare lige fikse min øjenbryn som det sidste. Der bruger jeg det godt to be. Og så vil jeg få noget tøj på, så vi kan komme afsted. Nu har jeg altså fået gjort mig klar, og Simon han skal lige være færdig også. Få lige drukket en kop kaffe, og så tager vi ned og handler. Jeg har en idé. Hvad? Det der pjat, vi skal lave der med, og den der trick trend, hvor vi skal bestemme, hvad vi hinanden skal have at spise, og vi skal gætte, ikke også? Jeg har et forslag til, hvordan vi lige spicer det lidt op. Det er sådan, at den, der bliver valgt, skal lave det. For så er jeg nemlig sikker på, at hvis du insisterer på, at det bliver alle dine 4 retter, så er det dig, der kommer til at lave det hele. Ja, er det ikke noget til? Jo, det kan jeg da også. Godt. Der har jeg tænkt sådan en form for antipasti med pesto og med grillede peberfrugt og burrata og sådan noget skænke, når vi har det hjemme. Jeg har en baguette, tomater og mozzarella og så en i ovnen. Jeg synes klart, mit er bedst. Jeg synes mit er bedst. Vi tager begge. Ja. 1, 2, 3. Jeg tænkte tortellini med pesto. Jeg har tænkt pasta og nogle grøntsager, som sådan bliver vendt sammen til sådan en vegetarisk ret med lidt citron, lidt hvidløg og sådan lidt. Det er noget lækkert.
Der har jeg tænkt ret for godt på. Jeg har tænkt blå finer, mascarpone, vaniljesukker og honning. Vi tager dit. Ja. Ikke bare. Jeg tænkte, den her sukker. Jeg tænkte den her. Vi tager begge. Så er vi lige kommet hjem på handletur, og der var godt nok mange mennesker derinde, så det blev lige lidt hurtigt med at filme den der trend, jeg har set inde på TikTok med, hvem der vælger hvad. Men vi endte med at gå med, at det både Simon og jeg har valgt passet til forret, så det var noget antipasti med lidt brød og lidt, der skal i ovnen. Så fik Simons hovedret lov til at vinde, og det er vist en eller anden vegetarisk pastaret, så det glæder jeg mig ret meget til. Og så tog jeg sådan nogle grillede finer og noget mascarpone. Jeg tænker at vende op med noget vaniljesukker, som vi skal have til aftensmad. Nu vil vi lige sætte os ned for noget frokost, og så tror jeg, at vi vil gå en tur ned til Vesterhavet. Jeg kan faktisk også de her pyntegræskar, fordi jeg har sådan en idé om, at jeg vil til at starte sådan en serie inde på min bolig Instagram og TikTok med. Hvis jeg skulle dække et bord i x antal måneder, så vil jeg gøre det sådan her. Og det er jo oktober, så jeg tænker, at jeg vil prøve det her med græskar, og så tilføje nogle af produkterne, jeg også har. Jeg tænker, det passer perfekt ind. Så det skal jeg også lige have filmet. Nu har jeg lige fået redigeret i et par timer. Jeg er i gang med at opsætte den her YouTube-kanal. Og så nu vil vi altså få spist det her kage, har vi købt tidligere, brunsvigeren, og så vil vi gå en tur ned på stranden. Er vi kommet hjem efter en tur ned ved havet. Det var en blæsende fornøjelse, så vi turde ikke at gå hele vejen ned på stranden. Vi er også blevet enige om, at vi måske gik lidt for meget crazy med det der aftensmad, så jeg tror bare, at vi holder det til tapas, antipasti noget, og så laver vi pastaretten i morgen i stedet for. Så det vil jeg altså gå i gang med nu. Jeg har ikke lige de fineste fade, men jeg tænker at bruge de her sølvfade, vi har, og på en eller anden måde lave det hyggeligt alligevel, selvom at det normalt nok ville bruge nogle træfade. Efterhånden blevet mange. Vi har ikke rigtig lavet noget siden, at vi spiste aftensmad. Simon har set tv, mens jeg har redigeret på den her video, så den kan komme ud hurtigst muligt til jer. Så nu vil jeg altså bare sige tak, fordi I har set med, og så håber jeg, at vi ses i min næste video.